meget mere af din søns liv, må du gå glip af. Hvad vil du sige det? Jeg har virkelig bare brug for at høre en stemme. Ikke mere fængselstid. Du skal med os ud og køre. Jamen, skud. Jeg vil gerne lige takke dig for at tage dig min bror. Har du børn? Hvornår kan jeg se ham? Ikke endnu. Jeg er hans far. Er det ikke kun onde mennesker, der kommer i fængsel? Min dreng spørger mig, om jeg er ond. Jeg vil bare have mit liv tilbage.